Hej igen, så er det blevet tid til en lille introvideo til det, vi skal lave i uge 15, eller det, I skal sidde og læse i uge 15, og denne sammenhæng til hvad der ellers foregår rundt omkring. Det her, det er som sagt en kort introduktion til positiv psykologi, som vi tænker, I skal læse i uge 15. Der kommer ind på et begreb, der hedder resiliens og social kapital. Resiliens, det er noget med modstand og mental robusthed, det er at komme tilbage fra traumatiske oplevelser, og det er noget, man kan arbejde med, og noget, man kan udvikle. Så kommer jeg lidt ind på sammenhængen til ugen inden, hvor vi har haft noget med klassepsykologi at gøre, autoritetsbegrebet, forsvarsmekanismer osv., samt de 4 timer, vi har sammen, inden I skal ud og lave et studieprodukt. Der kommer også et videooplæg til uge 14, der vi har med klassisk psykologi at gøre. Men den bliver uploadet på Rejsgaard sammen med denne her. Som sagt, uge 14, klassepsykologi, autoritet, forsvarsmekanismer, det er udgangspunktet for når I går ind i uge 15 og kan kigge lidt på de tekster, der omhandler positiv psykologi. Det er den her struktur, vi har tænkt, I skal læse lidt på. Martin Seligman, det er der, vi skriver om den amerikanske hær, og det at have en stærk hær, hvor vi har combat soldier fitness, som både kører på det fysiske, men også det mentale. Og det han kører med emotionelle, sociale, familiære og åndelige kvalifikationer. Og der tænker vi, at vi dykker lidt ned i Barbara Fredrikssons kapitel 1, som handler om emotionelle kvalifikationer, og så dykker vi lidt ned i social kapital, som hedder social kapital i organisationer, og dermed kigger lidt på sociale kvalifikationer. I den her uge er det tænkt sådan, at I arbejder lidt med de tekster, og kigger på jeres egen kontekst, og måske bliver klogere på, hvordan arbejder vi egentlig med det, der hvor vi er lige pt. Når det er sket, så mødes vi i uge 16, hvor vi har 4 timer sammen, og her vil vi kigge på noget opsamlende teoriforståelse, og hvad der ellers må være opdukket af mål i uge 14 og uge 15. Men så vil vi også kigge fremad på det studieprodukt, som I skal ud og lave i uge 17. Det er mere forstået sådan, at I hvert fald ikke er i tvivl om, hvordan I skal gribe den opgave an i uge 17. Det er blandt andet baseret på, at vi kan fornemme, at der har været lidt frustrationer i ledelse i underafdelingen med henblik på, hvordan er det lige, vi griber sådan noget andet, hvordan analyserer vi, hvordan med teori. Og det tænker vi, det bruger vi lidt tid på i uge 16, så vi i studieproduktet er klædt på til at designe vores eget arbejde med henblik på at lave et stykke værktøj, som egentlig kan være med til at sige, hvis jeg tiltræder som underafdelingschef eller chef for en anden enhed i morgen, hvordan vil jeg så arbejde med resiliens, altså opbygning af mental robusthed, så vi fremstår stærke. Andre ord for resiliens kunne måske være korpsånd, det kunne være tillid, det kunne være sammenkraft, men det vil I blive klogere på hen over uge 14, 15, 16 og 17. Det var alt for denne gang.